Hej alle sammen, og velkommen til min tirsdagsvlog. Jeg har lige lavet en video, og det gik fuldstændig i kage. Ja, jeg ville rigtig gerne prøve at lave noget nyt. Jeg vil lave en blindsmagning. Jeg har ikke smagt den her live cola før, så jeg havde købt, så ville jeg se, om jeg kunne smage forskel. Og i videoen, der gør jeg det så fint. Hælder op i hver deres glas, og der er klistermærke under. Hælder lige meget i hver, blander dem rundt, og hvad gør jeg så? Tager en tår. Så kan jeg jo se, hvad for en det er. Og efter at jeg så jo har smagt på dem, så er videoen lidt ødelagt. Så nu ved jeg ikke, hvad jeg stiller op. Ja, det er jeg godt nok ked af. Nu fik jeg det helt ødelagt. Men den her, det er Cola Live. Den har jeg ikke smagt før. Nu kan jeg fortælle jer, hvad jeg synes i stedet for. Altså, den smager lidt hen af Pepsi i forhold til, hvad jeg er vant til at Cola Zero smagen. Og måske også sådan lidt mere i stil med noget Harbo. Jeg ved det ikke. Jeg prøver den anden. Jeg ved ikke, hvad der er. Altså, der er jo stevia i den nye live cola, og i Cola Zero, der er aspartam. Og det her aspartam har der jo været diskuteret rigtig meget om. Problemet er bare, at jeg er altså ikke rigtig gode venner med det der stevia. Og jeg vil sige, lige før da jeg lavede videoen, så selvom jeg startede med at smage på live, det var derfor jeg opdagede, at man kunne se, hvad jeg drak. Så inden jeg nåede at opdage det, kunne jeg godt smage, at den smager lidt mere sød end Cola Zero gør. Der er ikke stor forskel, vil jeg så sige. Det er nok en smagssag, og jeg vil sige, bliver jeg tilbudt en Cola Live på et eller andet tidspunkt, vil jeg godt kunne drikke den, og jeg har faktisk, fordi jeg havde lidt svært ved at finde et sted, hvor jeg kunne købe dåser enkeltvis. Så jeg købte 2,5 liters, fordi de var på tilbud til 10 kroner. Så jeg ville sagtens, den 1,5 liter, jeg har købt Alive, vil jeg sagtens kunne drikke i en weekend. Jeg er helt... Nu jeg ødelagde det hele for mig selv. Nå, sådan kan det gå. Det var lige sådan hurtigt. Det var noget, jeg vil prøve. Nu ved jeg til en anden gang, hvis jeg nogensinde skal lave en test igen, så skal jeg lige huske at sætte noget for, så man ikke... Det er også fordi min telefon vender sådan, altså jeg kan se mig selv. Det kunne jeg selvfølgelig have lidt med. Nå. Nok om det. Nok om cola og sødestoffer og fis og ballade. Jeg har været inde og se film sammen med Søren i dag. Vi har set The Hateful Eight, den nye Quentin Tarantino film. Og hvis du ikke har set den, og gerne vil se den, så stop videoen her. Og spol lidt frem måske, eller et eller andet. Hvis du gerne vil høre min holdning, så kommer den her. Jeg er faktisk lidt skuffet. Ja. Jeg synes, den var langtrukken, og jeg havde måske også lidt for mange forventninger til den. Det er en okay film. Den er ikke dårlig, det er slet ikke det, men den er meget langtrukken. Og der sad nogle gutter bagved, også sådan 4 kammerater, der var taget biffen for at se den. Og det var lige før, de budede af den. Fordi det var... de blev ved med at sidde og se i biografen. Skøjet film, lortefilm og bla bla bla, hele tiden. Hvor jeg havde det sådan lidt, se filmen færdig eller gå ud. I behøver ikke ødelægge det for os andre. Men jeg var egentlig til dels lidt enig med dem på nogle punkter, fordi jeg var virkelig skuffet faktisk. Men det er nok også fordi, at jeg er rigtig glad for Django, som var den sidste film, Quentin Tarantino lavede. Så mine forventninger var nok lidt for høje. Og så det, jeg godt kan lide ved Quentin Tarantinos film, det er, at man normalt ikke kan gætte sig til handlingen. Og det synes jeg lidt til dels, jeg kunne her. Der var ikke noget, hvor jeg var virkelig overrasket, vil jeg sige. Måske én ting, men det vil jeg ikke fortælle.
hvis I skal ind og se den. Så vil jeg ikke ødelægge det helt for jer. Og jeg vil heller ikke fortælle handlingen. Tag ind og se den, hvis I har lyst til det. Jeg er glad for, at vi tog ind og så den. Det er slet ikke det. Men jeg gik derfra og var skuffet. Sådan er det jo nogle gange med film. Man kan ikke vinde hver gang. Så ja. Men det tror jeg egentlig var det for i dag. Klokken er jo mange, og der kommer noget her klokken 8, jeg gerne vil se i fjernsynet. Så det tænkte jeg skulle se. Jeg er ked af, at den her tirsdagsvlog, den blev rod. Den blev ikke lige, som jeg havde forventet. Så det er okay, faktisk. Så nu vil jeg løbe for i dag, og så håber jeg, at I har det rigtig godt. Og hvis I har nogle forslag til, hvad jeg kunne tale om i næste uge, eller hvis der er noget, jeg gerne vil se, eller ja, et eller andet, så skriv det ned i kommentarfeltet, for jeg kan godt mærke, at i dag havde jeg svært ved at finde på noget, men så kom jeg på det her med cola, og så fucker jeg det hele op. Ja, det er jo typisk ikke. Så I må have en rigtig, rigtig dejlig tirsdag, eller jeg håber, I har haft en dejlig tirsdag, for klokken er mange, og får en dejlig aften, og en god uge, og I bare har det godt generelt. Så, men vi ses snart igen. Hej hej!